Yoga for You. Mit navn er Louise, og i dag har jeg lavet en lille vinyasa yoga sekvens, et lille flow, som er meget enkelt, meget simpelt, og det er også kort. Og det er også effektivt, vil jeg også lige huske at sige. Det er også effektivt. Så det er måske perfekt, hvis du ikke har så meget kendskab til yoga, eller hvis du bare lige har brug for et lille quick fix. Jeg vil også prøve at begrænse, hvor meget jeg snakker, selvom det godt kan være lidt svært for mig. Sådan at vi kan komme igennem det relativt hurtigt. Du kan lige få rullet din mod ud og bruge et kvarters tid på modden. Det er det, jeg regner med, at vi kan få det til at falde ind under. Så jeg synes bare, at vi skal begynde, inden at jeg får kommet alt for godt i gang. Så vi begynder at lægge ned på modden, på ryggen, med knæene bøjet. Jeg har knæene cirka hofte afstand fra hinanden, og hælene tæt imod sidebenene. Ikke alt for tæt, men cirka så anklerne er under knæene. Og så starter vi lige med at tage et par dybe indåndinger. Du kan eventuelt placere dine håndflader på maven, og så bare tage en dyb indånding. Prøv at fylde maven op med luft. Og så åbn munden og frigiv. En gang mere. Indånding. Og åbn munden og frigiv. Og sidste gang. Indånding. Og frigiv. Godt. Bare lige for at få hele systemet til at falde lidt til ro, inden vi begynder. Så tager vi en dyb indånding. Og den her gang så prøv på at sveje en lille smule i ryggen. Jeg ved ikke, om du kan se min ryg. Så tag en indånding og åbner op i brystkassen og løfter ryggen. Og så på udånding, så gør jeg det modsatte. Navlen ned imod rygsøjlen og halebenet ned mod hælene. Så jeg får aktiveret maven. Prøv at gøre det en gang mere. Indånding. Og udånding. Okay. Indånding. Og så på udånding, så gør vi det samme. Men den her gang presser vi lidt ekstra ned i fodsålerne, så får løftet hofteskålen op mod loftet. Lad dine skulderblade blive i måtten, så vi ikke kommer for højt op, men det er en lav lille bro, hvis man kan sige det. Inderlårene ruller ned imod måtten. Så ikke fordi de går sammen, men vi strammer inderlårene, så de trykker nedad. Hvis det giver nogen mening. Så tager vi en indånding. Så bringer vi den venstre arm, fingerspidserne og det højre knæ op imod himlen. Pres godt ned igennem den højre hånd og den venstre fodsål. Og så på en udånding, så forlænger vi arm og ben ned langs måtten i modsatte retning. Indånding op. Og udånding ned. Navlen mod rygsøjlet, halebenet er langt. Indånding op. Og udånding ned. Indånding op, det er sidste gang. Udånding, så bringer vi håndfladen og fodsålen tilbage, hvor de kom fra. Indånding, så er det den højre arm, venstre knæ. Udånding, vi forlænger armen og benet i modsat retning, ned langs munden. Indånding op. Udånding ned. Indånding op. Og udånding ned. Det var sidste gang. Indånding op. Og så på udånding bringer vi håndfladen og foden hele vejen ned. Vi bliver lige en lille brug et øjeblik til en indånding. Løfter hofterne en lille smule højere op. Og så på udånding lader vi rygsøjlen lige så stille. Kom hele vejen ned på måtten. Halebenet er det sidste til at lande på måtten. Godt, så tager vi og fletter fingrene og anbringer dem under hovedet. Lige over nakken. Tager vi en indånding. Og så på udåndingen, halebenet er langt og navlen ned mod rygsøjlen. Og så løfter vi hovedet og skuldrene og albuerne kommer ind imod hinanden. Så tager vi en indånding og bringer knæene over hofterne. Så der er en lige linje fra knæ til hofte, ligesom om vi sidder på en stol. Tag en dyb udånding, og så bringer vi højre albu over mod venstre side. Så vi drejer vores torso over mod venstre side. Indånding tilbage på midten. Udånding over mod den højre side. Indånding tilbage på midten. Udånding over mod venstre denne gang, så tager vi højre arm og forlænger. Tag en indånding og en udånding. Indånding tilbage på midten. Udånding, vi bringer venstre arm ud på ydersiden af højre knæ. Tag en indånding og udånding. Indånding, kom tilbage på midten. Og så på
hedder brystkassen. Vi skal rulle op til en boat pose. Tag en dyb indånding. Og så på udånding aktiverer vi maven ved at presse navlen ned mod rygsøjlen og forlænger halebenet. Og så kan vi lige så stille komme op. Og hvis det ikke fungerer, så kan du bare rulle over på siden og komme op på den her måde. Og så kommer vi ind til en boat pose. Vi sidder ret op, lang ryg, skuldrene er nede, tag en dyb indånding. Og udånding, vi lader tæerne komme lige så stille ned på måtten. Indånding, vi løfter. Udånding ned. Hvis dine ben normalt er strækt i den her stilling, så kan du strække dem. Indånding. Og udånding. En gang til. Indånding. Og udånding. Så bliver vi her. Og så ruller vi lige så stille. Vi kommer ind til planken. Du kan bare komme op på, til plankestillingen på den bedste og mest elegante måde, som du nu lige kan. Vi har skuldrene over håndledet. Sørg for, at halebenet trækker ned imod hælene. Og navlen ind imod rygsøjlen. Pas på, at vi ikke kommer til at runde for meget i den øverste del af ryggen, og at vi ikke synker ned i skuldrene. Det er sådan et sted midt imellem. Tag en dyb indånding her. Og så på udåndingen, så kommer vi ned på underarmene. Så vi sørger for, at albuen er under skulderen. Vi kan komme først ned på den ene side, og derefter på den anden side. Tjek ind med de mavemuskler her. Halebenet ned langs hælene. Indånding. Udånding, læg vægten over på den ene side, og så kommer vi tilbage op til planken. Håndledene under skulderen. Indånding. Og udånding, vi kommer ned på underarmene. Lige så stille med kontrol. Indånding. Og udånding. Så vi kan rigtig få aktiveret vores mavemuskler. Indånding. Og udånding. Så bliver vi hernede i vores lave planke. Tag en indånding. Og så på udånding, så lader vi hofterne falde ned. Pas på, at skuldrene ikke kryber op langs ørerne. Skuldrene er væk fra ørerne. Vi lader tæerne komme ned på måtten. Den øverste del af foden kommer ned på måtten. Og spred benene en lille smule. Sørg for, at inderlårene strammer ned imod måtten, så vi får lige ben. Så tager vi en indånding. Presser godt ned igennem toppen af fødderne. Fodryggen. Så knæerne løfter sig en lille smule. Og så presser vi brystkassen ind imellem overarmene, samtidig med, at albuerne trækker tilbage mod hofterne. Og så på en udånding slapper vi af. Indånding. Og udånding. Sidste gang. Indånding. Og udånding. Så tager vi armene og går lige så stille tilbage. Lad numsen komme tilbage mod hælene. Underdrej tæerne. Og så kommer vi hele vejen tilbage mod vores fødder. Kommer op og står til en stående stilling. Lad knæene være bøjet lidt, så du kan få ribbenene ned på lårene. Og så kan du hænge her et øjeblik. Du kan eventuelt tage fat rundt om hver albue, og så lige hænge lidt tungt. Lige sveje lidt fra side til side. Tager vi en indånding, kommer hele vejen op. Pres godt ned igennem fodsålerne, indånding. Armene kommer hele vejen op mod loftet. Og så på en udånding rækker vi håndfladerne ned mod hjertet. Godt, så skal vi tage en lille gågang hele vejen op til toppen af måtten. Så vi starter med det højre ben. Tag det over mod venstre side, og højre arm kommer op. Og så strækker vi os over mod venstre side på en indånding. Og så på udånding tager vi skridtet fremad og lader den højre arm komme ned. Og så er det venstre ben. Indånding. Venstre arm. Udånding. Tager vi skridtet fremad. Indånding, højre ben over mod venstre side, højre arm op, strækker over mod venstre side, udånding ned, og så den sidste gang, indånding. Og udånding, og så er vi kommet hele vejen op til toppen af måtten. Og så står vi lige her, finder pladsen, får god forbindelse ned mod måtten igennem begge fødder. Vi skal til at balancere på det venstre ben, så vi kommer op på tåspidserne på det højre ben. Tag en indånding og løft det højre knæ op, så det er parallelt med hoften. Fletter fingrene sammen rundt om højre knæ. Tag en indånding. Stå ret op, og så på udånding bringer vi knæet ind imod brystkassen. Den højre fod er flexet. Tag en dyb indånding. Og så på udånding bringer vi knæet tilbage ned parallelt med hoften. Så tager vi den venstre hånd på ydersiden af højre knæ. Indånding, vi bringer den højre arm bag om. Så vi står her i et stående twist. Måske kan du kigge omkring til den højre hånd. Dyb indånding. Bringer den højre hånd tilbage. Bringer eventuelt venstre arm
starter med at bøje ud igennem det venstre knæ og tager et skridt tilbage. Venstre knæ er over venstre ankel. Indånding, vi kommer tilbage op til den stående stilling. Bruger vores mavemuskler til at hive knæet ind imod kroppen. Udånding. Lunge stilling. Indånding. Udånding. Og sidste gang, så bliver vi her i vores lungestilling, udånding, knæ over ankel. Vi har et langt højre ben. Sørg for, at det godt aktivt kommer op på tæerne på højre fod. Og så bringer vi armene op over skuldrene, skuldrene over hoften. Sørg for, at vores navle er trukket ind imod rygsøjlen. Dyb indånding. Og så på udåndingen, så åbner vi højre hofte, så bagsiden af den højre fod løber parallelt med bagenden af måtten. Og armene kommer ned. Forlænget ud fra skuldrene. Kriya 2. Halebenet trækker ned mod måtten. Knæ er fortsat over ankel. Og vi presser ud igennem ydersiden af den højre fod. Godt. Så tager vi den venstre arm ned på låret. Indånding, højre arm kommer op. Og trækker over. Så prøv på at løfte op igennem den højre armhule op imod loftet. Indånding. Vi kommer tilbage til vores kriya-stilling. Udånding. Sidevinkel her. Indånding. Og udånding. Indånding. Og så skal vi lukke den igen. Vi tager den højre hofte her og lukker den. Så alle 10 til at pege mod toppen af måtten. Og man kan godt give et lille hop, så man lige får et bedre greb med tæerne. Armen op over hovedet. Tag en dyb indånding. På udånding, så tager vi det højre knæ ind under os. Og sænker den ned imod måtten, navlen ind imod rygsøjlen. Indånding, strækker højre ben ud og kommer tilbage op til vores lunge-stilling. Udånding. Indånding. Udånding. En gang mere. Indånding. Udånding, så bliver vi nede i vores low lunge, vores lave lunge-stilling. Og vi har nu venstre. Venstre hofte i linje med venstre knæ og ankel. Og det samme på højre side. Højre hofte er i linje med det højre knæ og den højre ankel. Indånding, armene op over hovedet. Og udånding, vi roterer over mod venstre side. Indånding tilbage til midten. Udånding, roterer. Indånding. Og udånding. Godt. Indånding, vi kommer tilbage på midten. Så tager vi den højre fod og tager det. Ligesom kryber den en lille smule længere frem. Indånding, og så på udånding lader vi hofterne komme fremad, så vi får strukket den her store muskel på oversiden af låret. Ja, jeg tror, det er rigtigt sagt. Og du kan stå her et øjeblik. Tag en dyb indånding og en udånding. Hvis du føler, at du vil tage det der venstre ben en smule længere frem, så kan du gøre det, så kan du komme lidt dybere ned. Indånding, så kommer vi tilbage. Får foden en lille smule længere tilbage. Tag begge hænder ned på hver sin side af den venstre fod. Underdrejer tæerne på den højre fod. Indånding. Og så på udånding, så bøjer vi lidt i det højre knæ. Og så tager vi et lille skub, så vi kommer hele vejen op til toppen af måtten. Indånding. Halvvejs op, lige ryg. Og så på udånding, bøj i knæet, som om du sidder på en stol. Og så fold forover. Indånding, kommer hele vejen op til stående. Pres ned igennem fødderne. Pres måtten væk, sådan som at du rækker op i hovedet. Og udånding, hænderne kommer ned foran hjertet, den anden side. Vi skal nu stå på højre fod. Vi tager en indånding, vi løfter venstre knæ op i linje med hoften. Tager vi hænderne rundt om venstre knæ, indånding. Og udånding, tager knæet ind imod brystkassen, flexer i den venstre fod. Godt. Dyb indånding. Udånding, vi bringer knæet tilbage ned i linje med låret, så tager den højre hånd på ydersiden af venstre knæ. Indånding, venstre arm kommer ud bagved. Og måske kan vi kigge i retningen af armen. Måske kigger vi bare lige frem. Skuldrene væk fra ørerne. Indånding, vi bringer den venstre arm tilbage. Op langs øret. Højre arm kommer op langs øret. På en udånding nu, så bringer vi den venstre fod tilbage. Starter med at bøje ud igennem højre knæ. Og så tager vi et skridt tilbage. Knæ over ankel, så du kan se, hvis du står her, eller hvis du står her, så kan du lige flytte dig lidt, så du får knæ over ankel. Det giver dig mere stabilitet, når vi nu på en indånding skal komme hele vejen tilbage op.
Indånding. Udånding. Indånding. Brug armene som momentum. Udånding. Indånding. Sidste gang. Og udånding. Så bliver vi her i vores high lunge. Stærk venstre ben. Knæ over anklen. Og så bringer vi armene op over hovedet. Skuldrene over hofterne. Og så på en udånding, så åbner vi op i den venstre hofte. Så ydersiden af foden løber parallelt med bagsiden af munden. Godt. Indånding. Udånding. Undersiden af højre arm kommer ned på låret, og den venstre arm kommer op og over. Og vi løfter op, ligesom om vi bliver løftet op fra armhul til armhul, op imod loftet. Indånding. Kommer tilbage til warrior 2. Kriger nummer 2. Udånding. Sidevinkel. Indånding. Og udånding. Godt. Det var den sidste. Indånding. Kriger nummer 2. Så skal vi lukke den her venstre hofte, så vi ved, at vi lukker samtidig med, at armen kommer fremover. Så lukker vi, så vi står her i vores high lunge, armen op over hovedet, og så tager vi det venstre knæ ind under, og kommer hele vejen ned til en low lunge. Indånding. Armene op. Bagbenet er strækt. Udånding. Ned. Indånding op. Udånding ned. Sidste gang. Indånding op. Udånding hele vejen ned. Tag din indånding. Og så på udånding tager vi højre hånd op og rundt, så vi roterer over mod den højre side. Indånding, vi kommer tilbage til midten. Udånding, roterer mod højre. Indånding, bringer højre arm tilbage. Sidste gang. Indånding. Og udånding. Godt, så vi tager den højre fod. Så en lille smule længere frem, så har vi en indånding, og så på udånding, lader vi hofterne bevæge sig fremad. Hold godt øje med det højre knæ her, at det ikke kommer for langt ind under, at du ikke fx står her. Men at vi lader knæ løbe cirka i linje med anklen. Og du kan lege lidt rundt her og se, hvad det føles godt. Om det føles godt at lægge dig smule fremover. Om du bedre kan lide at strække dig op imod loftet. Det kan du bare se til. Så har vi en dyb indånding lige meget, hvor du er. Og så på udånding placerer vi begge hænder ned på hver sin side af den højre fod. Underdrejer tæerne på den venstre. Tag en indånding, vi løfter op. Brug mavemusklerne til at trække den højre fod tilbage. Ved siden af den venstre fod står vi i planke. Indånding. Og udånding. Lægger vi vægten op på den højre hånd. Så har vi en indånding. Løfter venstre hånd op til brystkassen og roterer. Så brystkassen vender over mod den venstre side. Kan eventuelt placere venstre fod i måtten. Og så står vi her i en sidevinkel. Udånding, vi kommer tilbage til planke. Indånding, vi lægger vægten op på den venstre hånd, løfter højre hånd. Og så på en udånding, så drejer vi os om mod højre side. Du kan placere højre fod i måtten. Og så står vi her. Det hedder en sideplanke, ikke en sidevinkel. Indånding. Og udånding, så kommer vi tilbage til vores almindelige planke. Dyb indånding. Og så udånding, kommer vi ned på knæene. Lad begge knæer komme ud til hver sin side af munden. Og så lad numsen komme hele vejen tilbage mod hælene og stræk armene fremover. Lad toppen af hovedet komme ned mod munden. Hvis det kniber mere, hvis det går ind i knæene, så kan du tage et tæppe imellem knæene. Og hvis du ikke synes, at det her er behageligt, så kan du vende op på ryggen og lægge et øjeblik på ryggen. Og træk vejret dybt. For det var det. Et kort, effektivt, relativt hurtigt flow. Til ligesom at få pulsen op. Og måske skabe lidt ekstra plads indeni. Jeg synes, det var godt.